Hej, jeg hedder Mia, Og jeg hedder Eskil. og vi går på Skive Gymnasiums musikstudieretning. Hvad er det, der er specielt ved musikstudieretningen? Det er, at vi har et utroligt godt fællesskab, og jeg tror, at det bunder meget i, at der er rigtig mange, der har gået på F-skole i vores klasse og på musikstudieretningen. Og vi har virkelig også et godt fællesskab sådan med de andre musikklasser. Vi har alle sammen musikken til fælles, og det gør, at vi kan diskutere musik. Selvom vi har forskellige musiksmag, så kan vi også blive enige om nogle ting. Jeg har taget til Skive fra Aarhus for at gå på musikcollege, som er en del af Skive Gymnasium også, som er sådan et tilbud for unge på Skive Gymnasium, så de kan få ekstra musiktimer om ugen. Vi har alle andre fag også. Vi har musik sådan cirka 2 gange om ugen, og så har vi alle andre fag. Vi har samfundsfag på B og engelsk på A. Der er i hvert fald meget mere musik, end jeg lige havde regnet med. Der er rigtig meget musik, også i fritiden, og vi øver sammen. Du skal vælge musiklinjen på Skive Gymnasium, fordi At der er musikundervisning på højt fagligt niveau, du kan få venner for livet. og der er en god atmosfære og altid plads til kram og smil. Ja!